Hej. Og tak for nomineringen, Anna. Den er jeg rigtig glad for. Så jeg vil hellere gå ud og gøre noget for andre. Jeg har valgt, at jeg vil give folk nogle komplimenter og fortælle dem, at de er mega nice. Og here we go. Undskyld. Jeg vil bare sige, at det er super nice, at du har sådan en farverig jakke på. Ja, tak. Det ved jeg. Det er super Weltklasse, dass Sie arbejde. Undskyld. Jeg vil bare sige, at det er super fedt, at de går og fejrer bladene væk, så vi andre ikke kan kede af dem. Skal du have en god? Det er fedt. Jeg ser super flot hue, du har på. Ja, den er købt i New York. Oj. Så, jeg vil bare sige, at jeg synes, det er fedt, at du står her og sælger pølser.